if you wanna talk. A shoulder to cry on and to rely on when you wanna talk. Og efterfølgende, der havde jeg en arbejdskollega, der kommer hen til mig og siger, jeg har egentlig også overvejet den der celleprøve, men du ved, nu er det sket for dig, så det er ikke sikkert, det sker for mig. Nej, sikkert ikke. Da jeg var 10 år gammel, der fik jeg konstateret lymfekræft i 4. stadie og blev indlagt på Rigshospitalet. Og udover det, så har jeg også klovneangst, hvilket gør lidt problematisk, når jeg var indlagt på børneafdelingen. Det var jo ikke så fedt, når klovnen rendte op og ned ad gangen over det hele, så mine forældre måtte gå ud og skræmme den væk. Kræften, den blev heldigvis helbredt for, men klovnangsten, den er der stadigvæk, desværre. Tell me a secret, no need to keep it if you wanna talk. Jeg er 88 år og har fået fjernet mit venstre bryst, og det foregik ned på Rigshospitalet. Jeg sad ude på gangen og ventede sammen med nogle veninder, og så havde jeg læst om de der damer, der sådan tilbød sig, og de kunne man få på fransk og spansk og engelsk. Og vi anede ikke, hvad det var. Det vi så tit diskuterede, hvad må det betyder. Men så så jeg i et blad, der stod, det var imellem brysterne, hvor til min veninde sagde, nå ja, det kommer du aldrig til at opleve så. Og så fik vi et fnisegrin, jo selvfølgelig. Så kom der en overlæge forbi, og han pegede på mig, så sagde han, de skal nok blive rask. Det hjalp, jeg blev rask. Julie og jeg var til en fest, og overfor mig har der siddet en fyr, der skal til at gå. Kommer han hen, og så skal han alligevel spørge til, at den her hue på. Så skal han spørge, hvorfor har du den der hue på? Og så siger det, fordi jeg har brystkræft, og jeg har tabt mest af mit hår. Og så siger han, kræft? Alle jeg kender, der har haft kræft, de er døde af det. Der blev jeg simpelthen så gal. Så jeg var lige ved at losse ham over, fik hans skinneben på én gang. Super fandt ham. Ja, super. Tell me a secret, no need to keep it if you wanna talk. Shoulder to cry on and to rely. Under min kemobehandling, så skulle jeg op og have en blodprøve, og havde det sindssygt dårligt og virkelig sygt. Gå op i skranken, hvor man trækker et nummer, og damen, der sidder bag skranken, kigger på mig. Hun kender mig ikke personligt. Siger, okay, give du ser ikke godt ud. Siger, nej, jeg har det også virkelig skidt. Trækker et nummer, kigger på det, siger sådan, okay, 666, et tjævlingsnummer, held og lykke. Jeg burde have lappet hende en, men jeg var fandme for syg, og synes ikke, det var forbandet morsomt, må jeg sige. Freja, hun fik leukemi, da hun var 7 år, og kemoen, den har ødelagt hendes knogler, og hun har haft rigtig svært ved at gå. Og så falder Freja hen over en trappe og slår sig rigtig meget, og jeg løber rigtig for skrækket hen for at se, hvad om der er sket noget med hende. Og kigger ned på hende. Og hvad var det så, du sagde til mig? Gudskelov, jeg ikke er psykisk syg. Ja. Og det er gudskelov, du ikke også er det. Mm-hmm. Ja, det er noget, ikke?
time of day.